Nationalismen den starter i 1840, og nationalismen det er egentlig en form for ideologi, som, som er beskrevet, det er beskrevet som en ideologi, som mener, at nationen er det bedste fællesskab. Det har ofte sådan en fremmedhed over for folk, der kommer udefra. Og det er også beskrevet som eller det er meningen, at det skal være folk fra samme kultur, sådan at det ikke bliver en blanding af forskellige kulturer. Og grunden til, at nationalismen starter, det er blandt andet fordi, at Napoleon, han besætter en masse lande, som vi har prøvet at tegne her. Og i og med, at de her lande er besatte, er de også undertrykte. Og den her undertrykkelse, det gør så, at de landene begynder at føle en vis form for sammenhold, som er starten på nationalismen. Og så har vi så lavet en tidslinje her for den danske nationalisme, hvor det er, at det så i 1840, det startede der med Napoleon, hvor det er, at danskerne de første gang sådan, har den her nationale følelse, og de er meget påvirket af, at Napoleon har besat Tyskland, fordi at ja, Tyskland de ligesom startede lidt den her, også den her nationale følelse her. Og så ser vi det også under 2. verdenskrig, da Danmark de er besat af Tyskland. Fordi da Danmark de er besat, så der har de også lige mistet en del af Sønderland, eller dernede Slesvig-Holsten. Og derfor så føler vi så også den her større samholdsfølelse igen, og national følelse. Og så kan man så også se det i dag, med at vi har en masse indvandrere fra fra Mellemøsten, og deres kultur bliver blandet ind i vores, og så er der også den her lidt national følelse igen, i hvert fald for nogen, hvor det er, at man gerne vil bevare det danske sin kulturelle kultur ind.